Er vi klar, Karina? Jeg er klar. Vi trodser vejret og er klar i dag. Dine øjne er grønne, det så jeg pludselig, for du kiggede et kort sekund, da du gik forbi. Hvor har I hørt om, sjov musik henne? Det har jeg faktisk inden via Facebook. Yes. Så har I jo også optrådt et par gange for os til vores påskearrangementer og alt sådan noget der, ikke? Jo, det er rigtigt, ja. Så ringer jeg til Molly hver 5. kvarter. Hun er derhjemme med de små, der fylder flere og flere. De skal krammes, de skal kysses i en uendelighed. Martin og Karina, vi kunne ikke gøre det uden jer, og jeg vil bare lige sige tak for, at jeg måtte komme og spille, og det her. Sikkert over kærlighed. Sikkert over kærlighed. Det er dejligt at komme ud og så høre noget musik, vi elsker, og kan lide noget, vi kan forstå. Det er vigtigt. Det er vigtigt, ja. Ja. Tak skal du have. Tak.